Denne video kommer til at omhandle, hvordan jeg kan nummerere atomer og atomgrupper. Jeg har to muligheder. Den ene er, at jeg selv sætter de numre på, hvor jeg vil have dem. Den anden er, at jeg beder Marvin Skits om at gøre det. Jeg går ind under Structure og Mapping. Hvis jeg trykker på Map Atoms, så går den bare ind automatisk og giver dem numre, som den nu mener, de skal have numre, og det er efter den rækkefølge, man har tegnet det. Hvis jeg nu i stedet for selv vil putte på, så går jeg ind, og så vælger jeg Map Manual Atom Map. Og så kan jeg vælge at sige 1, 2, 3, 4, og hvad jeg nu ellers vil, hvis jeg vil give andre numre eller ej. Nu vil jeg bruge det her til noget navngivning, så derfor er det den længste kæde, jeg giver numre.